Hej YouTube, og velkommen til en ny video her hos Sander Andersen. Og ja, i dag skal vi videre på Rift Infinite, hvor vi kan spille Area 2. Og ja, altså der er klart den, der har den sværeste boss, synes jeg. Og til den sidste. Høj, det er det svære normalt det her. Bossen, der er kendt for den overdrive, den der, fordi ellers kan jeg ikke klare den. Kan jeg få det? Ja. Og der, og det. Der er en overdrive, den skal I bruge. Jeg tror også, det her kommer nogle firewalls, de er ret irriterende. Sådan, fik jeg aldrig. Og der. Den er ikke færdig, og... Selve vejen op til bossen er ikke ret svær. Se her firewalls, der er lidt så der, den vil køre væk. Vi laver nogle firewalls. Fordi det er sådan. De er virkelig sådan der. Og der har vi den op der. Nej, det lød, jeg ved. Kom her, der, sådan på. Jeg kan godt prøve at få det her op. Ja. Ja, det tager ud af det første ting. Og der er en overdrive også. Jo, hvis der kommer og begynder at komme noget, så er jeg faktisk færdig. Level op, fordi jeg kommer ikke til at overleve kun sådan her, som den her mand. Nej, det er dem her. Jeg siger, de er virkelig fede, men det er sådan, det er lidt svært, hvad de sagde. Jeg har fyldt af dem. Du.
Christian Andersen. Okay, man, lige lidt mere på min level. Okay. Den får jeg bare. Jeg tror faktisk, at det ikke er den, der bøjser op lidt mere på. Men det er sikkert nemlig, at jeg får op. Der er på lidt mere. Godt. Det bedre, det her. Åh, de er meget lige inde. Jeg havde lige klart ikke det bedste. Så er han stadig bare sted. Jeg kan vel ikke kigge tilbage. Nå, jeg er inde i. Yep. Der har vi vores lille mænd. Jeg kan bare lige overtøje sammen. Det er sådan en god start på overtøje mod den der, fordi det er virkelig god. Så kommer vi til det her i tæn. Det her skælder vildt hurtigt. Jeg er lige ved nødt til at forsøge mig her, for det er virkelig svært. Nå, man tror jeg lige ned. Det er ikke det her. Det ved man skal ud, hvis der er liv, og det vil jeg ikke have. Åh nej, hvad er det, der skete der? Altså, grunden til, at jeg har det der motion control deroppe, det er, fordi man ikke gider sig. Åh nej, det her. Det. Nemlig dem her, og okay, der kommer nogle heroppe, er det ikke der? Åh nej, det er derovre. Så kommer den der nu. Der er den nu, det er den der ikke her. Det vil ikke være, der kommenterer over det her spil, fordi at det er sådan. Det er en ting, hvor man skal rette hurtigere, eller det er mit liv, og det er det, hvor jeg dør lige nu, og hvis jeg gør noget nu, så dør jeg. Den er langt nok væk, så derfor jeg gør det ikke. Så er jeg kommet. Jeg mistede liv. Åh, ja. Okay, det var ikke meningen der. Læg. Så vi får noget ud af. Hvordan var det? Nej. Det kan ingen mindre der. Kom nu. Jeg ved ikke, okay, jeg tror ikke, at jeg kan. Alle er jo glade, er det ikke? Jeg ved ikke, at jeg har. Jeg vil nu tænke, at jeg har. Men hvad skal jeg også gøre det der? Jeg er her på min. Nu er det, der er lidt for højt. Det er sådan, at det er lidt svært. Ja, det er lidt gammelt. Jeg er lige nervøs, for den her boss kan være nogle gange kan man vildt godt styr over det. Ja. To. Klare to. Ja, vi er to lockout. 100%. Ja, jeg har ikke klaret alle statene. Jeg tror, jeg har 99. Ja. 99. Det er ikke ret. Det er fint nok for mig lige nu. Og det var ikke ret godt. Jeg tror, at jeg så den ting, jeg glemte nemlig, det der. Nå, men... Det er, jeps. Jeg synes, jeg har stadig ikke forstået resten, hvad det skal forestille at være så, men... Ja.
Godt YouTube, det var alt så. Det var Area 2. Næste gang vil vi tage Area 3. Og den... Jeg vil sige, den har en virkelig irriterende boss. Sådan meget. Fordi at Area 4 bossen, den er virkelig let, men den var den fedeste med alle sammen. Og Area 5... Det... Den boss, den gider jeg ikke at snakke om. Den er... Den kommer jeg ikke til at kunne klare sådan meget lidt. Men i hvert fald, hvis du kunne lide den her video, like, subscribe, og vi ses på næste fredag.